fald sat i arbejde. Vi pakker en order til Jesper. Åh, oh, det tror jeg sådan noget GPS spørger mig. Eller, ja, ja, vi blører det ud. Discraft Set Bus SS. Godt køb, mand. Banger. Tror du, han vil have blot stamp eller guld stamp? Så siger jeg også, lige så er det vores skyld. Bare gå ind og unfollow, hvis det er. Ja, præcis. Gå ind og unfollow. De er næsten på 1000, kan jeg ikke lige skylde? Ja, lige præcis. Så sæt, pink og rigtig væk. Ja, sort stand, det er altså også bare clean. Det er clean. To magician. En i pink og en i... Finder du dem, så går jeg op og kigger efter stalker i butikken. Stalkers. SP. Den er ikke rød. Brown. Den er næsten rød. Og der står også red. Perfekt. Altså, jeg ved ikke, om den er rød, men der står red på stampet. Det er den eneste, der var. Så det kan komme ja, ja. Så er det den. Let's go. Så har vi fundet den. Skitter, shababs. Skitter, shababs. Hvor skal vi hen? Skive! Undskyld, vi skal til Skive. Jeg har prøvet banen. Jeg glæder mig super meget til at vise den til Kenny. Tip-top skovbane. Og du gode tip-hats, har jeg hørt. Du kommer til at elske tip-hatsene 100%. Ja. Skub den lige op. Jeg man kan ikke se din arm for min, fordi jeg bare står. Get fucked. Jamen, lad os køre os til Skive. Vi er heldige, der er et brud i regnen. Lige om lidt. Ja, det ser lidt godt ud. Men det er bare vores hal. Det er KB-diskhalet. Hver gang vi hjælper til regnene. Ja. Let's go. Let's go. Så Skive, here we come. Vi har gået og hygget lidt med Michael og Philip og Henrik og de andre derinde. Men nu vil vi ud og spille noget discgolf. Ja tak, mand. Vi har pakket ordre. Det var fandme sjovt. Mm. De har et ret nemt arbejde. Ja. Så giv dig 5 minutter, så er vi færdige. Philip, er I allerede færdige? Ja. Vi er effektive fra Sjælland her. Sådan rigtig danskere, de kan godt finde ud af at arbejde hurtigt. Det er ikke det der jyde mentalitet. Jamen, det er basically udlandet herovre. Faktisk, ja. Så der er GPS på, og så triller vi en lille time går ud fra. Vi kører. Vi ses op i Skive. Skive Danski. Det var en fed bane. Det er en mega fed bane, og vi fik skudt en mega god video. Mm. Men måske lidt highlights. Den, der følger med på Instagram, har måske allerede hørt om det. Ja. Det var fucking nice. Hurtig impressions, Kenny. Jeg har prøvet den. Hvad synes du? Fucking fed bane. Fucking fed bane. Nævn 3 gode ting i Skive. T-pads. Mhm. Fair fairways. Mhm. Og så det hele taget, det der er fucking flot. Ja, det er en god skov at gå i. Ja. Pæn skov. Ja, mås i skov på den. Ja, lige præcis. Jeg har måske fundet en contender til mig til mest hadet kur. Den har ikke helt slået disc catchers, men det er tæt på. Det har den for mig. Lad det tyde være. Og så det er ikke noget, nogen kan gøre ved overhovedet. Men fuck, der er mange myre. Sidst jeg var heroppe, var der mange fluer. Ja, så det var der også. Jeg fik hele tiden ting i hovedet og sådan noget, men det er naturen, det kan vi ikke gøre noget ved. Mega lækkert sted. Vi har fået skudt en video. Den er naturen tilbage sydpå. Så skal vi have aftensmad. Ja, det bliver luksus. Det bliver rigtig godt. Bernhard, du har en historie med den der kugle der. Ja, altså mange ville jo tro, at den var blevet sat op. Som pokal, eller man kan sige, guldmedalje til mig, der lige har vundet over dig i Skive. Men det er faktisk fodbolden, der blev spillet finale med til VM 92. Og så tænker jeg nok, der var ikke VM 92. Mm-hmm. Der er ikke gået glip af noget. Den er fyldt med luft, og som alle ved, så udvider luft sig jo over tid. Så det er den størrelse, den er blevet. Om 30 år den endnu større. Så kører vi forbi Skive, hvis I gerne vil se fodbolden fra VM 92. Hvor er vi henne, Birdboy? Ingesvang. Danmarks bedste discgolf mecca, kan vi kalde det. Hvis man har lavet, så man kan jo glip af noget i hvert fald. Ja, det vil jeg også sige. Er de kørt? Jeg troede først, de lukkede kl. 5 i dag, Bernhard. Jeg lægger den bare lige ind igen. Vi skal åbne de næste døre også, jo. Nå ja. Det har jeg glemt. Åh, så kan man bare se disken glow i. Øvekurve, net, flere net, teknisk. Så heroppe, det er bare potte stations, discgolftasker,
Den her viser lige, hvordan det ikke gøres. Altså, hvis du bare sætter en, kan vi jo nøjes med at klippe den anden, Kenny. Money. In the bank. Money in the bank. Dab on them haters. Så lyder det godt. Wow. Prøv at se. Helt gennemsigtigt. Giv mig, jeg kører. Okay, mor. Bare se, hvor hurtigt man kan komme igennem den her lille by her. Man kan ikke se, at vi har været lidt trætte i dag. Booster, booster, booster. For boosters. Hvor er vi på vej hen, Kenny? Vi er på vej hjem til Philip. Vi er så heldige, at jeg tror, det er ved at blive en tradition, at når vi har over, så laver Philips kone mad til os. Jeg klæder ikke. Det gør jeg fandme heller ikke. Det var lækkert sidst i hvert fald, og så er det bare hyggeligt, jo. Mm. Vi kan ikke huske adressen, men jeg kan nogenlunde huske, hvordan det ser ud. Det er lige heroppe i bord. Men det er jo ikke, fordi det er en stor by at køre igennem, så hvis du bare nogenlunde kan den rigtige vej. Åh, oh, shit, det er lyst, mand. Fokusør. Hallo. Sådan. Hvis du nogenlunde kan den rigtige vej, så kan man, altså, så er man der. Hvad siger du til det, Bernhard? Jeg siger farvel, familien Philip. Det var fandme lækkert. Hej hej. Det er nok Jyllands tradition nummer 1, det er at komme hjem til familien Christoffersen, eller hvad de hedder. Og for aftensmad. En af dagene, vi har herovre. Voldelige pizzaer, der bliver lavet. Ja. Nu kører vi brusen. Vi køber lidt til i morgen. Og til i aften. Til i aften. Vi skal sgu lige have lidt snacks. Vi skal se noget discgolf, tror jeg. Det tror jeg også. Og så må vi se, om der bliver filmet lidt derhenne. I supermarkedet? Nej. Det tror jeg ikke, vi må. Nå, det er tilbage, når vi kommer tilbage? Ja. Ja, det skal vi 100%. Ja. Det kan være, vi kunne lave en lille leg eller noget. Skriv noget i kommentarfeltet, hvad for en leg vi skal lave. Nå nej, her. Sejt. Nå. Men god mad. Tak for mad. Vi laver en leg, vi laver en lille potting game op. Ja. Vi har hele den her stak med øvepotters. Alt muligt sjov. PX3, Nomad. Hvad har vi ellers? P2. Avia. Ja. Lidt af det hele. Vi har det hele. You get the gist of it. Det vi gør, det er, at vi spiller potting game, som vi plejer. To potter hver. Man får et eller to point, alt efter hvad man sætter færre end den anden. Den der første er til KB, de skal tabt. Men du skal vælge to nye potter, hver gang vi skifter station. Skal vi gøre det sådan, at når vi skifter station, så vælger jeg dine potter, og du vælger mine potter? Det er noget til. Så gør vi det lidt sværere. Okay. Og så synes jeg en anden ting. Vi vælger jo selv stationerne, men kurvene skal blive stående, hvor kurve står. Der er en kurve hernede også. Så vi må ikke rykke rundt på kurvene, men vi må stille os rundt omkring. Aftale. Okay? Let the games begin. Jeg vil kalde Julie. Det er, altså man kan se logoet, men det er bottom stamp. Ja. Jeg starter. Fedt. Ja, du starter så med de to. Jeg starter med de to der. Ja. Okay, og du starter med en bæv. What the fuck? Er det sød? P-Model F. Okay. Første station. Helt almindelig. 8 meter man kører. Skill basket. Normal pot. Modtaget. Jeg ramte den her potte i min respect. Så kunne man se det? Nej, ja, jeg ved ikke, om man kunne se det. Okay, så kå til mig. Jeg har fået en bæv, en 80. Min station er, at vi potter herfra til den helt høje kurve med flade på. Yeah, buddy. Jeg har fået en hydrogen og en faith. Med klistermærke på, så flyver den bedre. Ja. Den er god. Ej. Altså, consistency, er det ikke det, man siger? Consistent forbi. Ej. God. Nej!
endekort. Hvorfor vælger jeg det? Jeg skulle have sat den, så det er jo rent faktisk skulle an i den. Du puttede bare lige på, jo. Jamen, det kunne jeg jo. Det var ikke helt det, der var meningen med det. Okay, der er den åben. Det, jeg havde kurvet med den der vej. Ja, lige præcis. Så havde det givet mening. Men det er svært at få det sådan her. Okay. Okay. Så du det? Ja. At den lå på ring. Okay, fint nok. Godt bud. Godt pot. Du får et K. Jeg får et K. Lefty. Wow. Åh, fuck. Nej, så vi tager den. Hvor kræfter med dårligt. KBD. Du fører meget nu. Vi skal ned i hullet. Okay. Nej, fodbold, den, det er bare ærgerligt. Ja. Nej! Det er god. Nøj! Jeg kan selv ikke den der popcorn, den er fucking premiumplads. KBD? Ja, det er godt, Kenny. Laver du en station? Så tæt på! Godt pot. Okay, nu er du kun en foran. Fedt, mand. Uduligt, det der. Ja, det var du godt nok uduligt til. Så står vi lige. Nej, det tæller. Det tæller. Hvis den ikke blev i, så havde jeg vundet. Det er umuligt, det her. Bedre. Du får den ikke i. Så mangler vi begge to et bukster. Ja. Nej, jeg græder. Nu sætter han begge to. Yes. Yes. Mist den. Fuck! We are the champions. Ej, vi skulle have tæt den, så kunne vi se, hvor hårdt du sparkes. Det er så fedt, der er alle de her potte-faciliteter, kurve, øvepotter. Ja. Så hvis man har brug for bare lige at teste en potte ud, eller få det træning. Kom ned i disken bort. Der var mikrofonen af. Vi ses. De laver pakkesnak. Og det er afsnit 10. Jubilæum. Let's go. Bernhard, har vi ikke champagne med, så skulle vi have noget med at poppe den. Hvis I vil have et lille sneak peek af pakkesnak afsnittet, så lyt med her. Ja, det bliver jeg helt generet, for nu kommer der kamera. Nu kan jeg slet ikke sige det. Så hvis man har lyst til det, så kan man hoppe ind på vores Discord på Instagram og følge den. Skal vi gå ud og spille noget discgolf? Ja. Sat sig ned med kaffe, Hanne. Vi skal nå at få så meget ud af dagen som muligt. Hvor skal vi hen? Vi skal op og spille banen, der hedder Tree Grip Betalingsbane. Det synes jeg er spændende. Vejret ser måske lidt sniger ud nu. Sol og sådan noget, men vi skal ikke lære nøje. Det bliver regnvejr inden så længe, så vi har faktisk lidt travlt. Vejret er lidt ligesom en kvinde i dag, ikke? Nu skal du også på, at vi ikke gør os uvenner med nogen. Man ved aldrig helt, hvornår de vender på en tallerken.
38 minutter, så er vi der. Vi har sovet godt. Ja, det, vi taler for dig selv. Har du ikke sovet godt? Jo. Ja, ja, bare taler for dig selv. Jeg sov skønt. Så det var meget hyggeligt lige at kunne sige godmorgen til Philip og Michael, inden vi kørte. De står og optager podcast og alt muligt ræs derinde. De skal ud og lave noget banedesign i dag på Mors. Ja, det skulle være noget. Så det bliver spændende. Hvem ved, måske en betalingsbane til, hvis vi er rigtig heldige? Jeg tvivler. Ja, det tvivler jeg også på. Men jeg glæder mig vildt meget til... Altså, vi jo foretaler ret meget for betalingsbaner i Danmark. Fordi at der nemlig er mulighed for at bruge lidt flere penge på at gøre kendt. Du skal spænde dig. Er du fuldstændig sindssyg? Vi er i Jylland. Nej, det sker der ikke noget her. Er det godt? Glemmer du ikke den anden gang, vel? Nemlig fordi der er penge og mulighed for at gøre mere ud af at trimme banen og have T-pads og fairways og kurver og alt muligt, der bare spiller. Mod en skilling for os, der så skal prøve den af. Så jeg har høje forventninger. I hvert fald ikke måske nødvendigvis til designet, men i hvert fald upkeep og T-pads og sådan nogle ting. Ja. Så det glæder mig til at se. Hvis der er tid til det bagefter, og det ikke regner... Så tager vi en bane mere. Så tager vi en bane mere. Det kunne godt blive Viborg. Ja, den er ikke så langt væk. Nej. Men Og ellers er det bare tilbage i butikken, og måske lege lidt med nogle tech discs, eller... Ja, vi laver nogle sjove ting for i aften. Det tænker jeg. Og så hvem ved, der skal jo også podcast ud. Ja. Ja, den skal vi optage i dag. Der skal optages podcast. Ja, det handler! Svarner. Der. Vi skal ind her. Vi skal ind her. Okay. Nej, vi skal ikke ind her. Vi skal ind om 100 meter. Nå, for helvede. Der kan vi ikke komme ind. Så var det nok der. Så laver vi lige sgu lige en vending. Der ikke kommer nogen med 200 i timen her. Hvorfor tæller du kameraet lige, når jeg er dårlig til at finde vej? Du skal bare lytte til mig. Ja, men den sagde jo, der var en vej. Altså, indtil videre ser det ret spændende ud. Jeg ser en ku. Jeg ser 3 ku. Vi går ind og ser first impressions. Vi tager jer med. Okay, Bern, vi har lige været nede og kigge på huset. Det ser ret lækkert ud, deres klubhus op. Der er ikke noget personale til stede eller noget, men der er MobilePay-informationer. Jeg vidste slet ikke, man kunne på MobilePay. Når man scanner den der QR-kode, så popper den bare frem i sådan en prisliste, hvor man kan købe ting. Så vi har bare købt det dagspass til Aspekt 2. Det er høflig selvbetjening, det fungerer meget fint. Så vi pakker ud, og så spiller vi. Og husk nu at købe det dagspass. Man kunne godt spille den uden at købe, men køb det nu. Det er ikke... Det er pisse ulovligt. Det er pisse ulovligt. Det er tyveri, faktisk. Det er dårlig stil, når der er nogen, der prøver at gøre noget godt. Og indtil videre ser det spændende ud. Det... Altså, H1 er tight. Man starter lige ud med et super tight tunnel shot. Men det tager vi, når vi kommer derop til. Og kameraet til. Hvor er det den? Fuck, ligger den tilbage? Sådan. Nå, vi kører igen. Vi kører lige tilbage til diskenport og henter kameratasken, fordi den glemte jeg. Ja, den glemte vi, Kenny. Jeg prøver bare lige at give mig skylden, fordi du går og slår dig selv i hovedet lige nu. Nå, men det er sådan lidt, du var afsted med din taske og din monitor, og så skulle jeg stå for resten, ikke? Jeg har stillet den klar, jeg har pakket, jeg har puttet batterier, jeg har puttet mikrofoner i. Og så, du ved, så skal man lige... Hold nu kæft, mand. Brokkehorn. Og så skal man lige have... Husk at have kraften med, og så skulle man lige have disken med, og så skulle man lige have nøglen med, og så 1, 2, 3, så er den åbenbart ikke kommet med. Så vi har hverken mikrofoner eller foden til tripoden eller noget som helst, så vi kan ikke rigtig filme. Jeg gider sgu ikke at filme den håndhold, jeg vil hellere gøre det ordentligt. Ja. Så nu tager vi lige 5 minutter hver vej, og så er vi tilbage igen. Så det kan godt være, at vi kun når at spille en bane af. Vi håber, vi pusher regnen. Ej, hvor er det rookie mistake, det her, mand. Det er det, der sker, når man sætter 2 drenge med en 3-årig hjerne afsted sammen. Ja, især når de skal have noget ansvar lige pludselig. Hvorfor er mor ikke til at spørge, om vi har pakket det hele? Hvorfor fanden tror du, jeg fandt Sofie? Så skal jeg ikke gå noget? Når vi er ude at rejse, så er det også altid hende, der har min pas i tasken og billetterne og sådan noget. Okay, sjov historie. Okay. Vi skulle til Sri Lanka på vores årlige traditionstur der med drengene. Vi tager afsted, og så var vi mig og 4 andre drenge, der alle sammen gav vores pas til Sofie.
så når vi skulle igennem paskontrol ude i lufthavnen, så kommer Sofie frem som den første, og der står den der, når du skal igennem ekstra paskontrol, når du skal ud af EU. Ja, ja. Så er hende der i skranken, der skal tjekke, sådan en dansk dame, hun er sådan, ja. Og så Sofie ligger bare alle fem passet, står også drenge bag i, og så begynder hende der. I burde måske kunne have jeres pas selv, I voksne drenge og sådan noget, og så må vi bare stå og kigge og lege den først. Slet ikke, og Sofie begyndte bare at grine af hende, bare sådan, ja. Fuck, hvor er det nederen. Det er rigtig nederen. Det er så spillet tid. Vi har lige kørt 40 minutter. For at køre tilbage 40 minutter, for at køre 40 minutter igen. I det mindste er vi et godt selskab. Ja. Men altså, det kan sgu aldrig redde alt. Nå. Fordi lige nu er det jo basically skyfrit blå himmel og sol. Det bliver bare ikke ved med at være. Men vil I se noget nice? Vi kan lave sådan en her. Og så på 3, 2, 1. Hey, vi er tilbage. Halvanden time senere. Det var da en meget god køretur, Bernd. Ja, så vi så også kørt dut. Og vi skal også lige tilbage igen senere. Men nu skal vi spille T-Grip. Solen står stadig på himlen. Vi, og skyerne rykker sig lidt hurtigt lige med det. Det ser ud til, at vi burde kunne nå i hvert fald den her bane i tørvejr uden problemer. Ja, så må vi se, hvad vi gør ellers. Vi har siddet og talt lidt om, hvad vi talte om i bilen, Bernd. Ja, men vi overvejede at lave vores Dream 18, altså bare de baner, vi kender i Danmark, som vi har prøvet. Så vil vi bare snakke om, hvilke huller der er godt. Hvad er det bedste hul 1? Hvad er det bedste hul 2? Hvad er det bedste hul 3? I hvert fald bedst i forhold til, hvordan vi godt kunne tænke os at spille en bane. Og hvordan vi gerne vil sætte en bane op. Ja, det kommer nok i podcasten. Men, det er podcastafsnit, der måske allerede ude på det tidspunkt, hvor videoen kommer. Ja. Men det var ret hyggeligt, så fik vi da køretøjet til at gå med noget. Men vi hopper ud og spiller nu. Det bliver spændende. Ses bagefter. Fuck, hvor nice, så er der lige lagt noget sand heroppe ved driving rangen. Sådan, at man lige kan kaste ud, hvis det er for... Jamen, altså, nu har vi lige spillet Tree Grip, og jeg tænker lige, at vloggen kan få lov at se, hvad de ellers har heroppe, som ikke er banen. Ej, det er vildt det her. Prøv at overveje driving range med halvtag, hvor der bare er 5 T-pads på stribe. Og bænke til at kigge, og så er der ellers bare dernedad. Stort hegn til at redde dister på vej mod den store vej, og i hvert fald 150. Hvor meget vi se, hvor langt der er der nu? 170 ned til bagvæggen. Og så kan man også rive nogle disks. Det er... Altså, det er kun sådan en som Hjalte og Pauli. Fris på en god dag. Ej, Fris altid. Han har nogle store andre. Kæler med en zone. Ja, Kæler, det er flip-up zone. Så Kæler, han skal slet ikke spille her. Men altså, det er en nice bane. Der er lagt rigtig meget arbejde i den. Men hop ind og se videoen. Ja, vi taler lidt om, hvad vi også synes, der kunne blive bedre. Men altså, T-Grip klubhus for dem, der er medlemmer. Potterområde over på den anden side. Det er nice, at betalingsbaner i Danmark er begyndt at blive en ting. Jeg håber, at den her bane er vejen for flere. For det kan kun blive godt. Skal I hjem og lave nogle sjove ting hjemme i... Prøv at kigge på mig. Prøv at lave et ansigt, der viser, hvor sjovt det er, vi skal lave. Så er der frokost, mand. Og sat noget med frokost, Bernhard. Fik lige handlet lidt i regnvejret. Velbekomme, broski. Velbekomme. Skal vi se noget discgolf, mand? Lad os gøre det. Ej, hvor øv. Kenny, hvad har du bygget? Jeg har bygget et puttertårn. Hvor mange er der? 39. Det er det skæve tårn i... Hvad er det nu, den her by hedder? Engesvang. Alt muligt forskel. Se, hvor mange vi kan sætte på 10 meter. Ja. Sidste! Yeah. Ja, det er nu, vi skal finde ud af, giver det mest mening at tælle dem på jorden eller dem oppe? Tæl dem oppe, for dem på jorden kan det være, at nogen vi ikke kan finde. 3, 4, 5, 6, 11, 12. Det er lidt skuffende. Det er lidt rookie numbers. Det er en tredjedel. Ja, det må gerne være bedre. Undskyldning nummer 1. Du kender ikke de fleste af potterne. Undskyldning nummer 2. Bare tag. Du må hellere lige sløre. De var ret beskidte. Undskyldning nummer 3. Det var en lang dag. Det var en lang dag. Undskyldning om 4.
Det er fucking svært at putte så mange putts i streg. Oh, det ser sjovt ud. Nej, topband. Get him for. Basically Danmarks bedste mini pop. Hvad er det, du står med, Kenny? Tech disk. Yeah, buddy. Super, super fedt redskab. Godt rev. Skal vi se, hvad den siger? Nose up derudad. 90 km i timen. Men ja, nose up. Næsten ingen wobble og god fart. Så det er nice. Ja. Men vi laver lige en lille video, tænker vi, på tech-disken. Jeg vil i hvert fald gerne have min spin op på nose angle gave. Forstår jeg godt. Så hvis der er nogen, der har råd til det, skriv det i kommentarerne. Nej, lad være med det. Jeg tror. Skal vi skyde en tech-disk video? Husk at subscribe på vores kanal, så kommer der en video om, hvordan en little tech-disk kan. Vi skal ned og have noget madbørn. Jeps. Vi har hørt, at det lokale pizzeria skulle være sådan rimelig skrald, så det går vi ned og prøve. Fordi, hvad er alternativet? Har du nøglen til huset her? Nej. Men jeg tror måske, jeg lagde den herovre. Hvad? Tror vi overhovedet, de er åbent? Det tror jeg ikke. Altså, tirsdag aften. Tirsdag aften klokken 7:55. De har åbent fra eller lørdag til klokken 18. Det. Ej, jeg ved det ikke. Vi ser på det. Vi ser for det. Ellers må vi finde en Just Eat, der gider leve herude. Jeg ved ikke, har de det i Jylland? Har de overhovedet Just Eat herovre? Det ved jeg ikke. Altså i forhold til regnvejr og sådan noget, har det da været en relativt produktiv dag. Vi har lavet tree grip video, podcast og en lille teknisk video også. Og vi har tid til at fede den og drikke en enkel sodavand. Og jeg tror også, vi kommer til at lave noget mere nu. Er det lidt video brainstorm nu? Ja, måske skal vi lave en 9-hullers mini-bane. Hvor fanden var pizzamanden her? Hvor langt skulle vi? Længere ned. Okay. Er det ikke ham, der kommer her nu? Det ved jeg ikke. Jo, lige ind til venstre. Okay. Godt, Jørgen. Ja, den står der. Der er åben. Let's go. Let's go. Og så er der satan ned med mad, der. Let's go. Nej, vi talte om på vej hernede, børn. Brainstorm til film. Jeg synes, vi skal lave en mini 9-hullers, hvor vi spiller med mini. Minidiscs. Minidiscs. Jeg er klar. Det er ikke det samme i hvert fald. Nej. Lige pludselig kan det faktisk være, at jeg outdriver børn her. Jeg er ikke engang skrevet den første. Auto Allan. Det er sgu Auto Allan. Han er automester. Skud til ham. Men ja. Ja. Yeah. Der går hurtigt fjol i den i hvert fald, når man er 2-3 år i sted på tur. Ja, vi mangler mor. Ja. Haha! Ej, jeg med overskæren være deroppe. Ja, men Disneyport er lukket om tirsdagen. Det står også på hjemmesiden. Det er kun for os VIPs. Det er vel weekend. Var det god pizza? Ja. Ligesom vi lavede i går, der lavede vi Potting Games. Mm. Gjorde vi ikke det i går? Jo. Oh. Det var i går. Jo, det var det i dag. Nej, det var i går. Det var i går. Hvad dag er det i dag? Tirsdag. Ja. I dag laver vi minigames. Flipper selvfølgelig disken. Vi prøver igen. Julie. Du starter. Okay. Vinderen af hullet. Laver ikke et bogstav. Så taber man for et bogstav. Det er lidt det, man siger, at vinderen får ikke et bogstav. Jamen, det jeg ved ikke. Jamen, du vælger. Jamen, jeg tror godt, jeg vil have det originale hul 2. Er det en par 4? Mhm, men man skal bare bag dørtrænet, det er ligesom. Okay. Så ruller. No way, du scooper den. Jo. Nej, det er den bare. Okay, det havde jeg ikke regnet med. Ikke den kurv, Kenny. Det er den lille. Oh! Jeg har jo ikke spillet den fra hylden, ja. Ikke mit problem. Fuck, det var et godt bud. Okay, jeg lægger det skidt. Kan jeg have hul i buksen? Kom. Okay. Der er jeg da ikke.
Åh, jeg troede, den hoppede ud. Birdie. God birdie. Du skal være imellem her. Okay. Og der er... mandatory. Vi skal venstre om den der tynde med ting i. Så den med golfkøller i og sådan noget? Lige præcis. Miss Manda. Nej! Åh, du glemte at sige, hvor der er dropstone henne. Det er bare ved den, er det ikke? Jo. Det fik jeg ikke filmet. Hvorfor kaster jeg ind i hylden hele tiden? Tror du, hvor meget vi går op i det her? Tag den bare. Så du får et K? Ja, jeg får et K. Okay. Ja. Par 2. Ja. No. Det var kun fordi, du ville have en mulighed for at prøve ace. Tjeneren for ace. Tester. Tester. Okay, det er godt sat. God confidence. Easy man. Tænk på det, som om asfalten er vand. Så du skal lande på det grønne ned. Grønt. Godt kast. Jeg skal ned og sætte et pot nu. Nej! So close. Godt bud. Men du højere om tripoden. That's it. Altså, jeg klarer mandag, men jeg skal ind under trappen nu. Godt kast, Kenny. Så du lige, hvor godt det der var? Godt kast, Kenny. Det er da okay tricky, det der. Godt på. Off the Cajun in. Der er kurven. Got you. Det er en par... det er en par 5. Den er måske en på indoverhylden, hvis du er heldig. Det er endnu dårligere. Okay, jeg kan lide det der. Fornuftigt, Bernd. Ligger du inde i en Discord-kasse? Ja, det tror jeg. Har du den? Jeg har den. Måske god. Det er godt kast, det der, Bernd. Godt kast. Parkeret. Absolut parkeret. Så en shot. Par 3. Jeg elsker det. Du er på den anden side nu. Nej. Jeg ligger op i en kasse. Ja, på den anden side. Free. Godt det der. Det har jeg ikke noget imod. Nej, hvorfor ruller den vej, når jeg giver den så meget cut? Godt, Kenny. Kopi til mig, kopi det til dig. Skal vi så have et hul 5 billede? Det har vi haft nu. Det er lige 5, vi har spillet. Ja. Det glemmer vi. Det må jeg undskylde. Ja. Næste gang. Jeg se det som Kokkedal på 3. Ja. Oppe bakke. Det her er bare en par 2. Fornuftigt. Jeg er tilfreds. Dødspot. Ja. Ej, sløset. Den havde ikke engang. Tag din spot. Eller ikke? Godt tab ind, mand. Jeg står herinde i MVP/Innova-rækken. Så det er et hårdt knæk til højre. 10 år for Dagham. Par 1. Bare fordi vi laver dumme par nu. Par 1? Nå, det er lige meget, det er den, der vinder holdet, der giver dig. Det er lige meget, par hedder. Ja, ja. Nu er det en par 1. Nå, bogeypot derfor, yikes.
Nej, stop! Åh, den er helt oppe i guldminen, Kenny. Det er pot. Tab en bogey. Så vinder du den her. KBD til dig nu. Jeg trækker fra. Du kan også se, hvem der er mini-champ her. KBD. Ingen under disken. Med ja. Shoppingpose af vejen. Med shoppingpose af vejen. Modtaget. Vi starter ikke herfra. Rul, rul, rul! Vil du re-tee, eller vil du bare kaste dit andet kast herfra? Ja, jeg re-tee. Fuck! Du heldig, du bliver oppe. Gå ind ved kurven. Det ser bedre. Gå ind ved kurven. Fordi vi kommer til at løbe kurven. Sagde jeg lige, den ville gå i? Okay, pot of the year, jeg er ligeglad med den mini. Okay, vi skal lige se, hvad? Jeg kan knap se kurven. Det er så meget highlight, det der. Okay, men jeg kan stadig lægge den op under tab 9 for at vinde hullet. Men stadig. Jeg elsker, at jeg kalder den. Yes. Nej. Nej, jeg har fået en på en 3'er. Fuck. Og du har fået en på en 4'er. Med Ritchie. Ja, om bag driving-nettet her ved sukkervognene. Ja. Den ene fod op ad væggen her. Mm. Hvad par er den? Hvad? Hvad par? 7. 7. Okay. Albatros-mulighed. Jeg tror, en 4 er den albatros. Ja. Ja. Jeg ved ikke, hvad det hedder, hvis man får en 3'er så. Det hedder en bald eagle. Okay. Det hedder sikkert ikke noget. Det er godt kast, det der bær. Nej, du er den på forkerte side af nettet. Det er jo det. Du er på den rigtige side af nettet. Selvom du er længere væk, så tror jeg, det gavner dig. Når man potter for en 2'er, som er en super bold eagle. Åh, godt bud. Tab en bold eagle. Tab en bold eagle. Miss. Jo. Nice. Og din ligger 1 cm fra. Den er givet. Den er givet? Ja. Okay. Så alle er åben. Vi gør det! Nice! Sølle! Kenison! Banatson, eh! Inidiskukarfu! Inakaravalsanare! Hoi! Hoi! 10 her. Ja, lige mellem ordet. Der er mandatory på banen. Forestil dig, at der er et højt tæppe. Ja. Så alt over den her højde, det er mandatory. Så man skal over det? Nej. Skal man under? Holde dig under. Okay. Så du skal blive, og så 10 her, ikke? Ja. Kom nu, Kenny, man! Lidt lang, men det vil jeg heller ikke. Den er perfekt. Ja, døren er helt åben. Helt åben. Fuck, de lugter. Jamen, du er så klam i dag. Åh, når man selv synes, de lugter, så er det grædligt. Det er courtesy violation, det der. Kom nu, Kenny. Det er for at holde kampen i live, du skal sætte den. Ej, hvor han clutch. Kenny Clutch kalder de mig for. Den blå der nede for enden, den står helt nede i hjørnet dernede. Mm, ja, ja. Par 3. Han spiller rigtig skipplade. Pakt. Det er god. Den rammer kurven. Den ligger oven på kurven. Gør den det? Ja. Womp womp. Pretty. Fuck. Og lige en tabel. Den er gode. Godt hul. Åh, du var på den anden side af nettet. Ja, du har vundet, børn. Jeg tror sgu, du har vundet. Det er sådan en rigtig lære-up-gamer. Næh! Det har du ikke set, eller hvad? Yes.
Jeg troede ikke, at jeg... Jeg håber, du ikke har set det. Vi spiller samme kurposition igen. Ja. Den der gang, der står vi bare over på toppen af trappen. Fornuftigt. Fornuftigt ned i hjørnet. KBD til dig? Nej, KBD, ikke? Ja, KBD. Ja, kun KB. Jeg sagde også KBD. Du sagde KBD. KBD. Mandatory er, at du skal se så ligeglad ud som mest muligt. Okay. Din arm skal... Albuen skal ligge her. Okay. Par et. Det er svært, man lige tror. Bak. Det begynder at blive lalt det her. Så er jeg ligeglad? Ja. Tester. Det er ikke en gimme, det der, Bernd. Det er heller ikke en gimme. Fuck, vi er med P-kurven, mand. Jeg har et puff for the win. Fuck. Mini-champ. Jeg føler lidt, jeg har tabt alt den her weekend. Tabt også putting games? Ja. Nå ja, nej, det havde jeg lige glemt. Fucking taber. Tillykke med sejren, tillykke med sejren. Sejt! Vi var venner. Ej, det bliver... Det, vi kan godt mærke det sent om aftenen nu. Ja, der går lidt fjollet. Det er stadig sjovt. Tak for minigames. Tak for potting games. Skal vi bare føde den resten af aftenen, eller hvad? Ja. Og sidde som at gå i seng. Ja. Vi har en dag foran os igen i morgen. Vi ses alle sammen. Tak fordi I gider at følge med i vores... Ka-chow! Treårede hjerner. Ned med dem igen. Skal vi rydde lidt potter op og sådan noget? Vi skal i hvert fald rydde op ind i morgen. Godmorgen, broski. Skatter, champ. Sidste dag af Jyllandsturen. Ja. Skal vi stå op, pakke sammen, gør klar til at... Ja. ...spille med discgolf-gutterne. Yeah, Jasper og Aris for så, drenge. Jeg klarer mig for smyk eller hvad. Hvad sker der, Chief? Hvad fuck tror du, de har, man? Jeg skal have mig en kaffe, og jeg tror, jeg skal have mig en bad. Ja. Men du kan ikke filme jeres derop, det er... Altså, det er for hot til YouTube. Så... Vi har sovet godt. Jeg har sovet som... hvad hedder det? Hvor du henne der? Som sten. Som sten. Men vi pakker sammen. Så kommer Philip og nogle af de andre lige om lidt. Så siger vi lige hej til dem. Så kører vi til Æbeltoft. Så forhåbentlig, så er det godt vejr nok til, at vi kan nå Vojens. Shit, det gider godt. Ja, det kunne være ret dejligt. Hvad så, Bruce? Hvad så? Vi skal have dig en disk. Du vandt en disk af mig. Ja. I Skive. I Skive. Så jeg skal have lejet en Undertaker. Jeg skal bare lige vælge, hvad for en Dyson, jeg godt kunne tænke mig. Jeg ved, hvor det er den her. Prøv at spænde den en gang. Fint. Yep. Ja, ja. Prøv at spænde den orange. Den orange? Nej, det skal være den der løft dig. Den er fed. Den vil jeg godt have. Jeg gør den her. Og det ser også fedt ud. Jamen, jeg tror, vi begge to er på den der løft dig der. Ja. Og så har vi Henrik derovre. Jeps, jeps. Så du går i laboratoriet nu og laver to dyst til os? Ja, fikser jeg dem. Fantastisk. Fedt, Henrik. Perfekt. Og man kan jo gå ind på diskenport og selv bestille, hvad for en spindej man kunne tænke sig. Eller hvad vi kalder det. Og så bare bestille dem, så skal Henrik nok lave dem. Så er det ret sejt ud. Og så er det unikt.
Bernhard. Ej, det bliver pisse fedt. Den så en Undertaker, fordi du vandt Skive. En Boss SS, fordi du kattede for mig til DM. Tak for det. Så ser vi, kan gøre det samme med den her. Med en hånd. Det er faktisk meget godt gået. Ja. Tak den, til Henrik. Den er jeg fandme glad for. Få nogle sweet dice. Jeg tror jeg er med den her i dag i Æbeltoft. Jeg tror også, jeg er med den her. Nice. Nå, no, Bernie boy. Så er vi pakket... Prosit. Du vil se, den kom lige, da du tændt. Jamen, vi er kørt fra... HQ, Diskenport. Ingen svang. Nu er vi på vej til Æbeltoft. Nu er det bemodigt farvel. Vi skal ud og spille noget disk. Jeg glæder mig. Vejret ser ud til at være... Vejret er kongen i dag. Rimelig godt. Måske en lille smule vind, men nej, ingen complaining. Ja. Og så har vi selvfølgelig en lille ulempe ved, at vi ikke kender banen, og det gør de. Men må ikke blive smadret dem alligevel. Vi kommer ikke til at spoile noget i... I vloggen her. Nej, præcis. Fordi at... jeg ved sgu ikke, hvad der kommer ud først. Så der er ikke nogen grund til at komme til at sige, om vi har vundet en dobbeltsmatch, og så kommer den bagefter, eller om vi har tabt på sådan noget. Men vi spiller en dobbeltsmatch i hvert fald. Og den kommer muligvis ud. Efter, eller også er den kommet. En af dine. Det er subscribe to find out. Vi kører til Æbeltoft nu, og spiller en doubles. Og så håber vi, at vi kan nå Vines bagefter. Ja. Endnu en film til jer dejlige seere. Det har bare været de mest kompakte tre content-dage i vores liv. Ja, vi har lavet ret meget. Der gik også lidt meget leg i den i går til... Det er minigames, det mini, der. Minigames. Så ja. Men vi får spillet en dobbelt i dag. Og måske får vi lavet et playthrough af Vines bagefter. Vi håber. Æbeltoft børn her. Fuck ja. Yeah. Så terrænet i bilen på vej herop ser røven nice ud. Så jeg håber, banen lever nogenlunde op til det. Jeg glæder mig. Jeg må følge ud her. Men vi tager ud og spiller med drengene. Lad os få pakket kamera og gear ud og komme i gang. Og så har vi en derfor. Så er vi fandme kommet til Æbeltoft. Gutterne er der. Eller den ene af gutterne, den anden er gået på tissepause. Det var mega fedt, så vi ses, ses efter videoen. Høje forventninger til den her bane, det skulle være syg elevation. Så, see you!